For os er det naturligt at bruge restmaterialer. So that means we are working with leftovers from the production, from other companies, or also with dead stock fabrics. Der er 53.000 ton tekstilaffald om året, der bliver brændt. Bare i Danmark. Og det skal vi jo finde ud af, hvad kan vi gøre ved det? Det meste restmateriale bliver jo kasseret, enten fordi det kvalitetsmæssigt ikke er godt nok, eller fordi man ikke kan forestille sig, hvad det skulle bruges til, eller hvordan det har værdi. Kolding Egnsteater de rakte ud til os, fordi de gerne ville have en løsning på deres interiør. Og så jeg muligheden for at bruge projektet ind i Reshape Waste. Jamen, Reshape Waste-projektet, det handler om at finde de restmaterialer, der ellers går tabt ude i små og mellemstore virksomheder, og finde ud af, hvad er potentialerne i dem. Det bruger vi designkompetencen til. SheWorks kom til os. De sagde, at vi kan se, at I har et projekt, hvor at I arbejder med industrivirksomheder og restmaterialer. Mit hovedfokus med projektet har været at få en foyer, som er indbydende og varm, og som kan fortælle en historie. I den her case var der rigtig mange lag, som var interessante at tage fat på. Så handler det jo konkret om indretning af et gammelt bibliotek, som er lavet om til et teater. Og hvordan kan man få det til at virke imødekommende og inviterende, samtidig med, at det skal fungere som café og foyer. Det, som også er særlig vigtigt, når man arbejder med designer, det er jo, at de forstår produktionskæden. Hvad er det for produktionsapparat, der er, men også hvad er det for et marked, man kan designe de her materialer ind til. Vi har jo lavet en overflade til en af Fredericia Furniture stole, altså et betræk, som passer ind i konceptet. De har taget restmaterialer, der allerede er ved Fredericia Furniture, og det, de har gjort, har jo været, at de har været så omsorgsfulde over for Nanna Ditzels design. Så på samme måde som Nanna Ditzel, der er de her riller i stolen, som viser lys og skygge. De har ikke lavet striber, men de har lavet syninger, der er ligesom med tredimensionaliteten, så man får sådan en fornemmelse af det samme mønster og lys og skygge, som der er i Trinidad-stolen. Og det giver en eller anden form for dybde, det som er kommet ind i det her rum, fordi det får en særlig fortælling med sig, som ikke findes i metervarer. We made a 12-meter long blue curtain with light blue fringes on it in organic shapes. Som både skruer op for dramaet og samtidig knytter sig til naturen, til en historie om bæredygtighed. Hvordan kan vi fortælle på en æstetisk måde, at her kan man bruge materialer, så det ser fantastisk ud. SheWorks har en kompetence i at tage udgangspunkt i restmaterialet. Og fordi de har observeret, det findes i produktionen, og det er noget, vi altid smider ud. Hvilken værdi har det så? Det er jo lidt sådan nogle frynser. Og så siger de, at det har faktisk en værdi, når vi kommer ind på et teater. Fordi der er en sanselighed, og der er en æstetik. We always work very material driven, so that means the material is always the starting point. Så kigger de på situationen og prøver at finde ud af, hvad er deres behov. Og så matcher de det jo egentlig op med deres eget materialebibliotek. We try to sort it and analyze what we have and how does it fit together in a beautiful way. De har jo deres eget produktion eller systue, så det betyder jo, at det bliver afprøvet med det samme. Så derfor kan man ligesom finde ud af, kan den her produktion skaleres? Så vi laver ikke de her kun one-off prototyper, men ting ligesom det her stolesæde, hvor man rent faktisk har arbejdet med, at det kan produceres. Og så er de jo syet det på en måde, så det rent faktisk kan masseproduceres. Det her betræk er et rigtig godt eksempel på, hvordan man kan producere noget, hvor der er egentlig mulighed for at producere det igen og igen. Så i den her løsning har vi egentlig leveret både noget, der kan gentages, men også noget, som kan stå i sig selv og være sig selv, fordi det er lavet til Kolding Egnsteater. Så det handler egentlig rigtig meget om sammensætning. Det handler rigtig meget om at være nysgerrig på, hvad det kan. Finder på nogle løsninger, hvor vi opsakler materialer, som giver dem en ny værdi, giver dem en ny relevans i nye forskellige sammenhænge. Så derfor er det super vigtigt, at vi beskæftiger os med den her type designudvikling.